Så vil jeg prøve at lave sådan en strikke-snakke-video her. Og så vil jeg vise to projekter, jeg er i gang med. Det ene, det sidder med i hænderne her. Men nu vil jeg lige fortælle lidt om mig selv først. Jeg hedder Mona, og jeg bor ved Kolding i Jylland. Og har to børn. Bor i mit hus sammen med min mand. Og min hund og min kat. Så hvis der er noget, der skramler i baggrunden, så... Så det er bare det. Jeg elsker at strikke. Strikker og strikker og strikker. Og jeg har et lidt for stort garnlager. Jeg kan godt lide at tage på genbrug, og så bare finde masse rester. Og så få dem ud til at blive noget, til at blive noget smukt, til at blive noget unikt. For eksempel den, jeg er på her. Det var lidt et projekt, bare fordi jeg har en lille sidehobby med at strikke, bare fordi. Så jeg strikkede en vest til en, der hedder Puk, bare fordi hun er farverig og skøn at se på. Så jeg tænkte, det havde hun fortjent. Men jeg blev så forelsket i den, at jeg blev også nødt til at strikke en til mig selv. Og lejen i den, det var, at jeg ville lave en kæmpe, kæmpe hals. Gerne åben, for de har tit skjorter indenunder. Det synes jeg, det vil klæde den. Og så vil jeg lave så stor en snoning, som jeg overhovedet kunne. Jeg vidste ikke, hvor grænsen gik, så den skulle jeg lige se, om jeg kunne finde. Jeg yder mere, så har jeg jo bare bundt knuder og sat garn sammen. Lad nogle ender hænge, og andre de er hæftet. Ja, nå. Et andet projekt, jeg er i gang med, det er... et projekt, min gamle håndarbejdslærer fra folkeskolen, hun spurgte mig, jeg vil deltage i. Det er et borgerinddraget projekt på vores museum, der hedder Trapholt her i Kolding, hvor man skulle strikke en byste eller skulptur fra ens nærområde. Og jeg valgte så at tage en byste i Brejning ved Vejle af herr Keller. Det er ham, der var, nu skulle jeg sige, forstander fra tosseanstalterne, eller fra, hvad kaldte de dem, sindssyganstalter. Ja, undskyld sprog, men jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Nå. Her er Kjeller så hans mund, og der skal der være næse, lidt udtagning til kinder, og så hans øjne her. Så har jeg lavet en hårgrænse rundt, og her i hakket op, der kommer der til at være et øre. Det har jeg prøvet at strikke her. Jeg havde lidt dilemma med, eller haft mange dilemmaer med det her, fordi at... Jeg vil gerne have, at det skulle være så perfekt som overhovedet muligt, men det er bare rigtig svært, når der er så mange detaljer på en byste. Se. Ja. Når der er så mange detaljer på en byste, så er det svært at gøre et hårdt materiale til et blødt materiale. Men jeg er sikker på, at han nok skal blive, han skal nok blive fin. Må lige sige hvad. Det er her. Kan jeg få det til at... Sådan der. Ja. Nå, det skal i hvert fald på. Og så skal du udstilles og på Trapholt for evigt. Så det bliver lidt sjovt. Når jeg er med i sådan nogle strikkefællesskaber, så oplever jeg, at det er den ældre generation, der deltager. Og så mig. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Når det ikke ud til de lidt yngre strikker, eller synes I, der er noget, der er mere spændende, og vil I dele det med mig, hvis I synes, der er noget, der er mere spændende, så vil jeg rigtig gerne høre om det. Så skriv en kommentar. Nå. Men det var bare lidt snak for nu om tanker og projekter. Så hvis du kunne lide, hvad du så, så giv mig lige en tommel op. Ellers så vil jeg bare ønske dig god strikkelyst. Hej.